FN's våbeninspektører nåede i går ind i en forstad til Damaskus i Syrien. Her skal de undersøge et formodet giftgasangreb, der i onsdags dræbte flere hundrede mennesker. FN tager blandt andet prøver af ofrene for at se, om de er blevet ramt af et giftgasangreb. Og på vejen ind i Syrien blev FN-bilerne beskudt af snigskytter. Heldigvis kom ingen personer til skade. Både det syriske regime og oprørerne havde ellers begge accepteret at lade inspektørerne gennemføre deres arbejde. Godmorgen og velkommen til dig, Carsten Kokken Bryrup. Du er orlogskaptajn, og sidste sommer så var du faktisk udsendt af FN som observatør i Syrien. Hvad er din umiddelbare reaktion på det, der foregår i Syrien lige nu? Jamen, det er, at der er ikke meget, der har ændret sig siden. Det er kun blevet værre, siden vi var der. Så vi blev også dengang udsat for beskydninger af forskellige art. Er det normalt, at man, når man som FN-observatør eller inspektør kommer ned i et land, at der er sådan en trussel her? Nej, det er ikke normalt. Jeg har været udsendt før, og der var slet ikke sådan noget. Det er ikke normalt, at man beskyder FN's ubevæbnede observatører. Det er helt specielt for Syrien. Hvad gør man som observatør, når man eksempelvis tager ned i Syrien, og man oplever sådan noget som det her? Altså, vores opgave dernede, det var jo at observere Kofi Annans 6-punktsplan, hvilket blandt andet omfattede tilbagetrækning af tunge våben og den humanitære situation og sådan noget, vi skulle se. Så det var vores opgave, og vi var ude og inspicere, og alt hvad vi observerede, som ikke var i overensstemmelse eller på anden vis kunne være krænkelser, det rapporterede vi igennem FN-systemet, som i sidste ende så rapporterer til Sikkerhedsrådet. Hvordan sikrer man sig, at sådan noget som det her ikke vil ske? Altså, hvad gør man rent faktisk konkret dernede i Syrien, for at man eksempelvis ikke bliver overfaldet eller angrebet? Ja, man kan ikke sikre sig 100%, men man kan gennem uddannelse, træning og den udrustning, man har, og de køretøjer, man er udrustet med, det er pansrede køretøjer, så er man garderet så godt det er muligt, men man kan ikke gardere sig 100%. Nu har du så prøvet det. Hvordan er det rent faktisk at tage ind i et så uroplaget land som Syrien, som FN-observatør? Jamen lige da vi kom til Damaskus, der virkede det relativt fredeligt. Vi havde, der var våben, der var checkpoints og militær og sådan noget. Det var først, da vi senere kom ud i landet, at man virkelig så, hvordan der blev ødelagt på grund af kamphandlinger. Hvordan bliver man taget imod, når man kommer som udsendt for FN? Nogle steder var vi meget velkomne. Andre steder, der var de mere afpassede, og nogle steder ville de slet ikke have os, at vi kom. Så det var forskelligt, men den menige syrer var sådan set glade og gæstfri over for os. Du skulle blandt andet være nede for at tjekke, at den her våbenhvile, den blev overholdt. Der er nogle bestemte våben, man ikke må bruge i denne her konflikt. Hvordan foregår det helt konkret? Går man hen og siger, undskyld, vi kommer fra FN, vi kunne godt tænke os lige at tjekke, hvad I har herinde i de her lokaler? Når vi var dernede, så havde vi reglen en protokol med, det vil sige, at det syriske regime skulle være ansvarlig for vores sikkerhed, og de fulgte os så, og dermed sikrede vi også, at vi kom det sted hen, hvor vi ville. Vi kom ikke til at køre ind i områder med kamphandlinger uforvarende, men vi valgte selv, hvor det var, vi ville hen, og så inspicerede vi militære faciliteter og checkpoints og andet om hvad de havde af våben det pågældende sted, og om det var i overensstemmelse med 6-punktsplanen. Kan det have nogle konsekvenser for de lokale at samarbejde med jer fra FN? Det havde det nogle gange, og det var derfor, at nogen var imod, at vi kom. Andre de var glade for, at vi kom, for det gav dem lejlighed til at fortælle deres historie, velvidende, at der var adskillige eksempler på, at der efterfølgende så var repressalier mod den samme landsby. Så det var den pris, nogen var parat til at betale for at få fortalt deres historie. Du var lidt inde på det i starten. Der er selvfølgelig en overhængende trussel for, at der kan ske et eller andet. I var også ude for noget, da du var udsendt i Syrien som FN-observatør. Prøv at fortælle, hvad der var, der skete. Jamen, det var faktisk på vores allerførste patrulje, eller den første patrulje, jeg var med på. Vi kom ind i en landsby og blev fanget i et begravelsesoptog. Kom op mod et syrisk checkpoint. Vi var i et oppositionskontrolleret område,
Og det kom til varselskydning fra checkpointen, og i forsøg på at holde os tilbage, så blev den køretøj foran mig, det blev bombesprængt, og mit køretøj fik skudt alle dækkene op, og blev så udsat for det, der hedder en væbnet tilbageholdelse. Og hvilke konsekvenser har det haft for dig i dag? Hvordan har det påvirket dig? Jamen, det påvirker stadigvæk en, altså man har det i erindring og sådan noget, men det var fint med det. Er det nogle af de ting, som man må ligesom, acceptere af en del af vilkårene, når man eksempelvis tager ned som FN-observatør i sådan en uropladet land? Jamen det er helt klart, det er vilkårene, og det ved man fra starten af. Derfor, inden man tager afsted, så har man skrevet afskedsbreve og testamente og den slags ting og sager, som bliver opbevaret fortroligt. Og når man så kommer hjem igen, så får man det udleveret, og så kan man destruere det. Og fordi man har været hele den tankeproces igennem, så er man mentalt vel forberedt. Indtil videre er der jo ikke nogen konklusioner på, om man har fundet noget, der kunne antyde, at der var et giftgasangreb endnu. Men de er jo i gang med undersøgelser, nu må vi se, hvad der sker. I hvert fald kan vi jo håbe på en fredelig afslutning af den her konflikt i Syrien. Tusind tak for besøget, Carsten. Selv tak. Vi kender hende, eller måske skulle jeg sige kendte hende, som den søde rapkæftede